Yo, Mads og hvad sker der YouTube? Se hernede. Wow, oj. En plakat. FIFA 16 plakat. Sindssyg. Sindssyg. Det er Messi og Henderson, tror jeg han hedder. I don't know. Det er blevet tid til en video. Fuck kasket. Vi kører hård stil i dag, mand. Uravas. Sker der? Shite. For helvede. I dag. Jeg slukker lyset. Sorry. Der bliver lidt mørkt. Undskyld. I dag. Det er lortevejr. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men det er lortevejr. Wait. 2 sekunder. Jeg vender kameraet om. Jeg vender kameraet om, så I kan se lortevejr. 2 sek. Se, folkens. Det fucking regner. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men det er fucking regnvejr. I kan sikkert høre det. That is fucking bullshit. Fuck regnvejr. Hvad fanden skal jeg? Hvis jeg står indenfor i et skur. Hvad fuck er det her? Går indenfor i et skur. Kom. For at få tør vejr. Til denne fucking video. Shit, man. That is some bullshit. Nej, lad være med at lukke. Det er ordentligt blæst. Det blæser også. Det er lortevejr, mand. Så spørger I sikkert, hvad fuck laver man på sådan en vejr, hvor... Hvad laver man på sådan en dag, hvor det bare... Fucking lortevejr, seriøst. Hvad du laver en dag? Hvad laver man på en dag, hvor det er lortevejr? Jeg vil vise, nu går vi indenfor. Fordi vi gider ikke at være ude for at se. Det er drip. Nu går vi indenfor. Fuck, lad være med at lukke. Vi går indenfor. Og så finder vi noget at lave. Så 2 sekunder, folkens. Vi er indenfor lige om 2 sekunder. Jeg sværger, jeg er gået indenfor nu. Prøv at kigge ud. Så nu er vi indenfor. Hvad fuck skal vi så lave, folkens? I don't know. Vi har in this background computer. What the hell are we gonna do? Hold hair, the hair is still on the hat. I think. Ew, die. Oh, sorry, lyset, by the way. Jeg gider ikke tænde den lampe, den lyser alt for kraftigt op. Det er noget shit. Det er some bullshit. So, hvad med vi ikke bare gør sådan her? Turning on the fucking PlayStation 4. Voila. Tænder deres controller. Og da vi skifter kanal. Det er ned der. PlayStation. Ja, jeg har lige slået lyden fra mit TV, fordi I don't know. Fordi det kan jeg bare, sådan noget der. Nej, men skal I lige se, hvad for nogle spil jeg har? 2 sekunder. Så er vi fam inde på The PlayStation. Og vi har FIFA 16, GTA, Demo, Minecraft, også Demo. Så har vi FIFA 15, Rocket League, Spotify, PES. Og Drive Club, og det er det, der, det er det, der følger med, når du får, og så det der Playroom shite. Men jeg tror sgu, at jeg spiller noget FIFA. Ja, faktisk. Jeg sidder lige for idé. Jeg tror, jeg kommer at stream, måske jeg skal stream. Men jeg får en idé, måske. Hov. Ups. Fail. Jeg kommer til at...
To sekunder, folkens. Bros, min plan det var, undskyld, I ikke kan se det, nu fortæller jeg bare, jeg har FIFA 15 og GTA liggende der på spil, og så købte jeg, som I nok ved, FIFA 16 Super Deluxe Edition, og det får man ikke på kassettespil, det får man ikke på sådan en disk, det får du bare direkte online. Men jeg tænkte egentlig en ting, fordi alle spiller jo FIFA 16, fordi det er jo the shit, og det er jo for vildt. Altså, enig, spillet det er fucking meget bedre end FIFA 15. 100, jeg er enig. Men jeg tænker lige en sjov ting, fordi nu hvor alle spiller FIFA 15, så er der ikke så mange mere, der er stadig måske lidt. Men der er ikke så mange, der spiller FIFA 15 mere, og jeg tænkte, nu har jeg det. Så tænkte jeg faktisk, nu prøver jeg at tænde FIFA 15. Og så prøver vi sgu at logge på og se mit ultimate team. Det kan jeg ikke helt huske lige i hovedet. Men jeg prøver at logge på, og så ses vi lige om 2 sekunder. Så bros, så kom vi sgu på. Har 8k deroppe, og så er level 21. Det er jo fordi, at XP'ene bliver overført fra FIFA 16 til, altså fra 15 til 16. Og så fandt jeg lige ud af, at... Okay, jeg er ikke så mange med det der, men... Men så fandt jeg lige ud af, at i level 21, der kunne man låne Remy Cabella. Men fuck, kan man ellers egentlig låne, så kan man låne Barca, Marco Barca, ved jeg ikke lige med. Og så Pogba. Og Agu. Og så kunne man låne, var det Neuer? Ja. Og så, hvad fanden, var der flere man kunne låne? Det var der vist ikke. Men du kan bare komme sådan helt op til level 113, det er for sygt. Men skal vi ikke kigge på mit hold? Ikke noget vold, kun et hold. Division 6 ligger jeg i. Der har vi tysk kebabs. Hvordan ser det ud? Det... Okay, jeg har et rødt kort, kunne jeg lige se. To sekunder. Yo, hvad så kebabs? YOLO! Hvad så YOLO, kebab, man? Armin. Nu har vi jo lige prøvet at spille lidt ultimate. Alexander Busk, Sigurd Madsen. Ja, nu har vi så lige prøvet at Ej. Fuck, hallo, jeg har lyst til at give en stor fuckfinger til EA. Ro på, hvor ty. Jeg vist dem mit hold. Hallo, fjern lige den hånd der. Eller, man kunne ikke engang se det. Ja, det er fint. Ja, vi klipper nu. Vi har lige besøg af dig. Ja, det er fint. Mit engelsk. Og mit tyske hold, det er noget jeg... Og mit danske hold. Hvad? Snup dog. Så vi spillede Rocket League. FIFA 15. Hvad det gjorde? Det er fandme gået. Pisse lort, vi tabte 2 kampe i Rocket League. Men Christian vil ikke gøre det om igen, så det, men det kan vi godt. Nej. Og jeg spillede uafgjort i FIFA 15. 2 gange. Det var ikke så godt. Nej. Så nu går vi ind og spiller Minecraft. Ja, vi gør. Og håber på, at det går lidt bedre. Så ja, jeg switcher lige kanalen. Jeg ved engang, hvad den er inde på. Den er inde på YouTube. På porno? Nej. Det var YouTube, Victor. YouPorn. Minecraft. Ja. Men i hvert fald, så ved jeg ikke lige, hvad fanden det var, han mente med det der pis. Det nu spiller vi Minecraft. Og time to say. Samme det. Skal vi lige se, den... Okay, der er stadig ikke kommet 1,9. Så skal vi... Bare save det der. Bum! Tivar over videre, ikke? Og det er stadig pisse lortevejr udenfor. Det er for dagligt, som man siger på jysk. Nu kan vi i gang med at spille noget Mojang Minecraft, og så vender jeg tilbage. Ja, ved du. Når klokken er, det ved jeg ikke. Det er de 5, 10, Vi ses faktisk lige om 2 sekunder. Hej så, nu står vi her og skal til at spille Minecraft. Og det skal nok blive sjovt. Jo, no. Vi skal starte på min sæson 2. Okay. Det skal man så ikke, men det er okay. Vi har det i baggrunden. Bleh.
følg med på kanalen i fremtiden. Der kommer... nu starter vi sæson 2, og... så jeg tænker mig at tage folk med og snakke, så det ikke bliver op. Så det ikke bare bliver mig, der snakker, men der kommer også til at være flere, der snakker. Det havde været fedt, hvis man lige havde sådan en studiemikrofon. Men vi går i gang med at optage en episode nu. Og så følg med på kanalen, så ses vi til næste update lige om lidt. Så tak for at I sidder med i den her video en dag med DJ Krille. Min ven han er lige taget hjem. Og klokken den er 20:21, så nu vil jeg sætte mig ned og gå i gang med at redigere den her video. Så peace and love. Vi ses, G's. Ha' en god dag. Skriv lige, hvis I vil have flere videoer, sådan, hvor vi bare går rundt og chiller. Nu er det jo efterårsferie, så nu har man rimelig møg i tid. Så skriv en kommentar ned i beskrivelsen, om I vil have flere videoer. Og så husk, stille en masse Ask Me spørgsmål. Og så en god dag. Peace out. Vi ses. Peace out.